Der har vi ændret på koden fra før, sådan at vi har fået vores verdener til at scrolle fra toppen mod bunden, i stedet for fra højre mod venstre. Og hvis du ikke har set den vejledning og den video, der var lige før den her, der handler om, hvordan man får sådan nogle kostymer her til at hænge sammen, så det bliver lavet en scrollende verden med de forskellige baner, så skal du altså lige se den video først, fordi ellers så kan det være lidt svært at forstå, hvordan det her det egentlig virker. Men det er klart, herover i koden, der har jeg fokuseret på y-værdierne og fundet frem til de her y-værdier 340 og minus 340 som værdier, der får de her kostymer til at hænge rigtig, rigtig godt sammen. Og jeg er selvfølgelig skiftet her til y-position på begge sprites og ændrer y med minus en værdi i stedet for at ændre x. Og på den måde, der kan man altså få de her kostymer til at hænge sammen lodret også. Hvis vi nu lige kigger på, hvordan kostymerne er designet, så for at sikre den her overgang mellem kostymerne, så starter jeg hvert eneste kostyme med fire streger, nemlig en streg her, en streg her, en streg her og en streg her, og positionen på de fire streger er ens på samtlige kostymer, og på den måde der er jeg sikret sådan ret hurtigt at kunne lave nogle baner, der bare hænger sammen på den her måde. Så det er den måde, at jeg har gjort det på her. Ja, lige her til sidst, så vil jeg sige, at de her variabler, der viser banernes kostymenummer, banesprites' kostymenummer, dem kan du selvfølgelig fjerne under udseende, og så lige slå dem fra hernede, sådan der, slå dem til og fra, og det kan du også gøre på den anden sprite, sådan at du ikke har dem ind på skærmen længere, og ellers rigtig god fornøjelse.